Kun bedre. Og så kan vi lige snakke sammen senere. Og det kan I godt kigge på nu. Så hvis I kigger på billeder, så ved I, hvem der er. Og jeg mener, det er meget populær Bajazid Qureshi. Og det er hans billeder. Og han er læserum. Og står også i computer. Og forskellige billeder. Og for, det er alle billeder, de fortæller en rigtig vigtig historie. Om det handler om alt. Hvis du kigger ind i billedet, så fortæller hele historien om. Han var meget pikant politiker og debatterer og forfatter nogle bøger. Og dengang, han var også i en politik. Og det mener jeg, Dansk Folkeparti, Pia Kærsgaard, hun kunne ikke lide. Altså, der står en billede, det fortæller bare sig, kunne jeg sige selv, hvad handler om, og hvad står på billedet, det fortæller han senere. Jeg kan lige tage en område her, og så kan vi lige snakke sammen. Så jeg kommer lige ind til hans værelse, og står også forskellige hans billeder. Og det fortæller i hvert fald hele historien om. Og så står også hans værelse. Og der er utrolig mange bøger, jeg læser han, og så selvfølgelig han arbejder på hele tiden. Og så der står også det pakistanske premierminister, altså det statsminister, premierminister på engelsk og statsminister på dansk. Der var for Pervez Musharraf, og så er der nu Imran Khan, han er meget populær. Og så også det Qaidi Azam, det er Pakistans leder, og så er der også Allama Iqbal, og så er der også Sir Syed Ahmed Khan. Og så er der også forskellige kunstnere, og så det måske han fik nogle avart eller sådan noget. Men det fortæller Bajazid Qureshi. Så kan vi lige vise, der sidder her Bajazid Qureshi, og så siger vi velkommen til Bajazid Qureshi. Okay. Sådan. Så det er her, Bajazid Qureshi. Velkommen til Bajazid Qureshi. Tak skal du have. Og jeg har vist dig nogle billeder en lejlighed, og så kan vi lige tale sammen. Og der er i hvert fald utrolig mange bøger, du har. Og så er der også nogle bøger, du forfatter også. Og så er der også nogle politikhistorier. Men hvis du i starten fortæller lidt om... Velkommen, Bajazid Qureshi. Tak skal du have. Mit navn udtales Bajazid Qureshi. Jeg bor her på Falsberg i faktisk 41 år. Jeg er født i Indien og vokset i Pakistan. Har studeret i Pakistan, i Tyskland, i USA. Senere i England, og i 1970 jeg kom til Danmark som turist fra Canada. For mig Danmark dengang var et meget smukt land. Folk var meget venlige, imødekommende, så derfor jeg faldt for danskers venlighed, og så bliver jeg hængende. Så jeg har boet her næsten 51 år og arbejder med minoritetsrettigheder, menneskerettigheder, antidiskriminering, islamofobi. I sidste 41 år. Jeg er meget glad, at jeg fik den mulighed at kæmpe for menneskers rettigheder i Danmark. Som jeg har sagt mange gange i danske medier,
at jeg savner den smuk Danmark, som venlig Danmark, jeg mødte i 1970. Fordi tingene har skiftet sig mig uheldigvis for en forkert vej. I dag, minoriteter, især med muslimske baggrund, er ikke velkommen her. Men vi bor her, og vi er en del af danske samfund. Og jeg synes, at de politikere, medier eller almindelige mennesker, som hele tiden klandrer minoriteter, skal vide, at vi bor her, vi er en del af danske samfund, og vi går ingen steder. Så det er bare en kort beskrivelse af mig selv. I sidste mange år, jeg har også arbejdet med minoritetsrettigheder i EU. Jeg var formand for ENAR, European Network Against Racism, som er den største anti-racistiske network i EU. Og i 2007, som med andre starter en anden NGO, som kæmper mod islamofobi. I dag faktisk mange mennesker kender, at islam er ikke vældig i Danmark og i EU. Så derfor vi har startet AMISCO, European Muslim Initiative for Social Cohesion. Og det er det, jeg arbejder stadigvæk. Jeg er ikke formand for ENAR i Bruxelles, men jeg koordinerer NGO'er i Danmark nu, så vi arbejder med den. Udover det, jeg har mit eget TV-program, det hedder Bashes Corner på Kanal København, og har også en radio- og Facebook-program på Radio Hamvatan. Det er en pakistansk lokal radio, men vi samarbejder med et international TV-station, det hedder Nei Dunia, som er baseret i Italien, så derfor vores programmer bliver set i Pakistan, i hele verden, hvor pakistaner er. Så det er for mig, man kan sige, 24 timers arbejde. Det er ikke noget et hobby eller fra 9-5, men jeg elsker at hjælpe folk. Jeg elsker at give min mening med respekt til andre mennesker. Men det vigtigste ting er, at jeg også forlanger. Er du medlem af med en parti? Du mener en politisk parti? Politisk parti. I 80'erne, jeg fik en invitation fra SF's formand dengang, Gerd Petersen. Fordi når jeg var studerende i Pakistan, jeg kendte Zulfikar Ali Bhutto. Mm-hmm. Men lige efter han bliver irriterende for Ayub Khan, så alle hans venner faktisk var i far. Så derfor jeg forlader Pakistan dengang, men det er en helt anden historie. SF, Socialistiske Folkeparti, jeg var medlem for 3 måneder. Okay. Men jeg er meget hurtig opdaget, at når du er medlem af et politisk parti, så skal du være partisoldat. Så du skal altid sige ja til lige meget hvad din parti siger. Det vil sige, at en gang du var også arbejdet med SF. Ja. Og så var også en, som jeg kan huske, der er en minoritet på 10. Ja. Var du også med dem? Ja, vi har dannet faktisk minoritetsparti. Fordi jeg var sammen med nogle andre venner, og vi ville gerne komme i Folketing, men det lykkedes ikke. Men jeg tror, at du mest arbejder med menneskelige rettigheder. Ja. Og så selvfølgelig arbejder for en anden nationalitet, altså mener jeg til indvandrere, yes, og så udlænding. Yeah. Og du arbejder også med mest med menneskeligheder, det er det først. Menneskerettigheder, det er det, jeg tænker på, ja. Absolut. Fordi med det der to eksperiment, en med SF og en med minoritetsparti, så sagde jeg, jeg vil ikke være en del af politiske partier. Jeg vil arbejde med NGO'er. Mm. Og når du arbejder med NGO'er, så er du fri, hvad du laver, hvad du siger. Ingen kan sige det. Nej, der er ingen grænser. Ja.
det er rigtigt. Så i de sidste, nu hvad kan man kalde det, 38-40 år, jeg har arbejdet med minoritetsrettigheder, både i Danmark og også i EU. Jeg har vist folk en billede, der står også Pia Kærsgaard, og så er der også en partier. Kan du lige fortælle om den billede, hvis du er? Ja, dette billede, du talte om. I 2001, Dansk Folkeparti deltog i folketingsvalg. Og de skal selvfølgelig præsentere nogle mennesker, som de ikke kan lide, eller deres politik ikke kan lide. Og så har de valgt et billede af Elizabeth Arnold, som er gruppeformand for Radikal Venstre, og SF's Margrethe Auken, som senere var i EU-parlament, og mig. Jeg var dengang meget kendt, eller jeg var alle vejen i fjernsyn, radio, og jeg udtalte mig hele tiden. Og så har de taget nogle avisannoncer, hvor der står et billede af Pia Kærsgaard, som var formand for Dansk Folkeparti. Mig, Elizabeth Arnold og Margrethe Auken. Og så står der, skal de træde bestemme Danmarks udlændingepolitik, eller skal hun gøre det? Og for mig, som et upartipolitisk person, det var et ære, at Dansk Folkeparti var så bange for min holdning, at de ville bruge mit billede og skræmme danskerne. Og så det der billede er, jeg synes, jeg er meget glad for det der billede. Fordi selve jeg er ikke partipolitisk person, men jeg har haft masser af influence dengang. I udlændingepolitik og udtalt på vegne af minoriteter, både i aviser og i fjernsyn. Men også, jeg gav råd til, jeg var næstformand for indvandrerråd, senere bliver råd for etniske minoriteter, hvor vi mødte en gang om måneden med indrigsminister, senere med integrationsminister, og give dem råd og fortælle, hvilke problemer minoriteter har. Mm. Både på arbejdsmarkedet, i boligområder, i sundhedssektor, men mest om racisme. Og det var faktisk meget fantastisk tid, fordi vi har inviteret statsminister Poul Nyrup Rasmussen, og han kom til vores møder. Det var en helt anden Danmark. Er du enig om det der politik, vi har? Nej. Hvad er forskel nu, og der er også gammeldags? Ja, meget godt spørgsmål. I 70'erne og i 80'erne, Socialdemokrati var meget mere menneskelig parti. Det var meget mere for arbejder. Hmm. Og vi var også arbejder. Minoriteter kom som arbejder, som billig arbejdskraft. Ja. Så det var meget mere venlig over for minoriteter. Men i dag, det er det ikke. Mette Frederiksen, hun er mere højere orienteret end Pia Kærsgaard, min øjne. Mm. Hvis du kigger på alle de lovgivninger, hun har lavet, de ting, hun siger, den retorik, hun kommer med, det er meget farligt, faktisk. Det vil sige, at de tænker kun på stemmerne og folk, de kun tænker stemmer, på stemmer, og hvor meget vi får på stemmer. Og de konkurrerer med New Borley, de konkurrerer med Dansk Folkeparti, de konkurrerer med højrefløje, fordi de er bange for, hvis de ikke siger det samme ting, som Dansk Folkeparti siger, så vil de miste stemmer, fordi de har hentet masser af stemmer for Dansk Folkeparti i sidste folketingsvalg. Og jeg synes, det er sundt, at et demokratisk land som Danmark, som jeg synes, det er stadigvæk en smuk land, og folk er dejlige at snakke med, men vi har politikere, som jeg kalder dem vatnisser. De har ikke nogen selvstændig politik. Og i det, de kun snakker om islam og muslimer og flytninger og asylsøger. Indvandrerflytninger eller minoriteter er meget mere end det. Hvis du kigger på forskellige news reporter, hvor det fortæller, at minoritetskvinder og piger, de går på universiteter, de får højere uddannelser. Mange unge mennesker har deres egen forretninger, de sidder i forskellige ministerier, de laver fantastisk arbejde. De bidrager til danske samfund. Det hører du aldrig. Du kun hører om negative ting. Men aldrig de positive ting, som dig og mig bidrager til danske samfund. Og det synes jeg er meget stor forskel.
Jeg kender som Danmark i hvert fald en gammeldags, man kan sige, men ikke nu. De tænker på i hvert fald menneskeligheder, og de taler om os hele tiden om frihed, men det er fejl nu. Der er ingen tvivl om, det kender vi alle sammen, og det kender også selvfølgelig udmærket politikere også. Men det kommer ind på i hvert fald en retning, de tager, og de tænker på, og hvis de kun tænker på deres stemmer, så selvfølgelig de kan ikke tænke over Danmark eller Danmarks folk. Og det er det, vi tænker på, og det vi også, jeg kender, altså Basu Qureshi, han er forfatter, og så han meget arbejder i aviserne, og så han skriver også nogle artikler. Og så også, han sidder også i nogle gange i Peter i fjernsynet, og så fortæller også nogle gange i radioen. Og det selvfølgelig, det kender vi alle sammen. Der er ingen tvivl om, vi kan forklare mere. Det kender selvfølgelig udmærket også politik og også folk. Men vi skal lige tale om, bare så skulle jeg sige, at de har også skrevet, eller de er forfatter for mange bøger. Jeg har skrevet 10 bøger, men i de sidste 2 bøger, jeg kan godt vise dig, det er min sidste bog, der hedder Dansk Identitet, fordi i danske samfund, når de snakker om minoriteter, så de altid siger, de skal indordne sig i Danmark. Fint, jeg vil meget gerne indordne sig, men med hvem? Mange danskere snakker ikke med minoriteter. De faktisk holder væk. Nej. Så derfor den bog, det handler om forskellige minoritetsfolk. Mange af dem er meget kendt. Det er udlændinger, og ja, også er der også forskellige. Og når jeg talte med dem og spurgte dem, fylder de, at de er en del af Danmark, sagde, vi er en del af Danmark, men jo længere du bor i Danmark, jo større problemer du har. Fordi når du forstår, hvordan samfundet fungerer, når du forstår, hvad folk siger, så de hører alle de ting. Og det er, jeg synes, mange af dem får meget dårligt. Mm. Og det så er også en bog, jeg fra Punjab til Vesterbro? Ja, det er en af mine første bøger. Det hedder Fra Punjab til Vester, det handler om pakistanske samfund i Danmark. Mm. Og det var første bog om pakistaner i Danmark. Det vil sige, at der er en spejl til vise dansk folk, også pakistansk folk. Og så er der også, når man læser, så ved man mere om kultur, og så er der også Pakistan. Absolut. Og folk, det som jeg har prøvet at forklare folk er, at når de siger pakistaner, så pakistaner er mange forskellige, de kommer forskellige steder. Ja. Det er ikke kun én sted, de kommer fra. Område, ja. De taler mange forskellige sprog, de har forskellige kulturer. Så det som, og de bøger, jeg har skrevet for den folkebibliotek. Så du kan gå derover, og elever kan læse det der, så ved de, hvordan pakistaner er. Og jeg har fortalt hele historien om Pakistan, hvornår de kom her, hvorfor de kom her, hvordan de har hentet deres familie, hvad laver de deres familie, og alt om hvor mange de deltager i erhvervsliv, og uddannelser, hvordan man gifter sig, alle emner, som jeg har behandlet det der. Og årsagen til, jeg skriver de bøger, det er at give oplysninger til Danmark, specielt unge danskere, så de kan lære, at en person kan have en anden hudfarve, eller en religion, eller kultur, men den person er lige så dejlig, som de selv er. Mm. Og det er vigtigste del, at vi skal forklare og forklare og forklare, så at folk forstår bedre, når de møder en person med minoritets baggrund. Vi bor i Danmark, selvfølgelig det er vores land. Og vi føler også Danmark, vores eget land. Men Basu Qureshi, hvad er fejl i politik, eller hvad er i Danmark? Hvorfor er der skiftet nu? Hvorfor er det skiftet nu? Det er et meget stort spørgsmål. Som jeg sagde i 70'erne, når jeg kom til Danmark, og jeg mødte den venlighed og åbenhed,
Det var det vigtigste for mig, kendetegn af Danmark, det var, at folk var meget venlige, fordi politikere og medier har ikke lavet propaganda mod os dengang. Ne? Så folk, de mødte på arbejdspladser, i boliger, i som naboer, i sportsklubber, det var en helt anden Danmark. Men når Glistrup og Pia Kærsgaard og andre begyndte hele tiden pege på det negative af minoriteter. Det vil sige, at de ramte Danmark? Ja, selvfølgelig. Jeg tror, at de har gjort Danmark en bjørntjeneste. De har skadet Danmark mere end andre. Hmm. Derfor det er vores ansvar at forklare folk, kære venner, det som politikere siger, det som media siger, det er ikke sandt. Det er helt andet billede. Ja. Forgårs, det kom en ny undersøgelse fra social media, hvordan de skriver om minoriteter. 49% post og kommentar på Facebook er negativt. Og så er der også politikken. Ja, absolut. De har også kritiseret 3 politikere. De støtter 3 politikere, som er kritiske overfor indvandrere. Og det er for Dansk Folkeparti. Ja. Så jeg synes, at mennesker skal ikke lytte til politikere. De skal lytte til deres naboer, deres kolleger, dem de spiller fodbold med. Når folk kender hinanden, så lærer de personen bedre, end det man læser i aviserne. Jeg har altid sagt til danskere, og når jeg holder foredrag, eller gjort, når folk siger, hvordan indvandrerflytninger kan integrere sig i danske samfund, så siger jeg, det er 5 misvigtige ting for os, for minoriteter, er, når du kommer til et land, så er det første ting, man skal gøre, at lære sprog så hurtigt som muligt. Yes. Du behøver ikke tale som dronningen, men du skal lære sprog, så at skal du kan forstå om os dronningen. Absolut. Så du kan forstå hinanden, du kan forklare dem, når de spørger dig, og du kan forstå, hvad de siger. Nummer 1. Mm. Nummer 2, man skal respektere landets lovgivning. Mm. Man skal ikke begå kriminalitet, man skal leve fredelig liv, det er vigtigt. Tredje ting er, man skal prøve at overtage den del af kultur, som er vigtig for dig. Mm. Jeg mener ikke, at du skal begynde at drikke øl eller spise svinekød. Slet ikke. Mm. Men det er mange smukke ting i danske samfund, som man kan lære. For eksempel, i Danmark, når du laver aftaler, at du kommer klokken 19 hos mig, eller vi møder i et restaurant, så det er klokken 19. Det er ikke klokken 18 eller klokken 20, som mange af os har gjort det før. 4 ting, det er enormt vigtigt, det er, at man skal have en god naboskab. Det betyder, at når du har venner med din nabo, din nabo vil være din ambassadør. Han vil gå og fortælle andre, ved du hvad, jeg kender Ayub, han er så sød, han altid taler pænt med mig, han altid hilser på mig. Så det bliver den nabo, som en dansker, din ambassadør. Og nummer 5, det er også meget, meget vigtig ting, er, at man skal deltage i danske politiske system, eller fagforeninger, eller sportsklubber. Fordi når du deltager, så møder du folk på lige fod. Så de vil ikke lytte til aviser, eller Pia Kærsgaard, eller politikere, så de vil lytte til dig. Hmm. Så det der 5 principper vil gøre minoriteters integration meget nemmere. Mener du, at media også spiller en rolle? Største rolle spiller media. Fordi, jo, når folk åbner fjernsyn, så hører de nyheder, eller læser aviser, du kan godt. Sige, jeg har et bunke aviser, jeg læser. Og du tror, hvad jeg siger, fleste ting, som de bliver skrevet af minoriteter, er negativt. Altid om kriminalitet, altid om social kontrol, altid om tvangsægteskaber. Og jeg siger til dem, minoriteter er meget mere end det, de siger. Hvorfor medierne ikke snakker om det, som minoriteter bidrager til danske samfund?
Tænk alle de kiosker, alle de taxachauffører, tænk alle de servicemen, som er minoriteter, som arbejder hver dag, 10 timer, 12 timer, at servicere danske samfund. Udover det, hvis du kører på uddannelsessystem, som jeg sagde for special minoritetspiger, de er nu 64%, de går på universiteter og i lærer, og vi er læge, og doktor, sygeplejersker, meget højere uddannelser. Hvorfor de snakker ikke om det der? Mm. Fordi når du snakker positivt, jeg siger ikke, at du skal snakke altid positivt. Man skal have et balance mellem negativ og positiv, så folk kan selv tænke, hvad de siger. Ja, det er også vigtigt for dem. Ja. Sagde du om dronninger, så jeg kan huske det. Dronninger har også en... Den historie om dronningen og min mor. Jeg skal lige vide om en historie. Dronningen har og fik også en brev fra din mor. Ja. Så vil lige fortælle om det. Det er en meget smuk historie. Jeg har studeret og boet i USA, Tyskland, USA, og sidst jeg var i Canada. Og min familie ønsker, at jeg kommer tilbage efter min uddannelse. Jeg er uddannet som ingeniør. Og hver 6 måneder, et år, så siger jeg til min familie, jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Og så når jeg havner i Danmark, jeg kom som turist, og så bliver jeg her. For 3 år, jeg har ikke haft kontakt med min familie, fordi min far var meget sur. Mm. Efter min far død, så skriver min mor til dronningen Margaret. Og så sagde hun, eller hun skriver på engelsk, my dear queen, congratulations for being queen. My son lives in your kingdom. I have not heard from him for a long time. Please find him and ask him to write to me. Think. Mm. Dronningen sent in fra palads til Frammepoliti chef. Frammepoliti chef har ringet til mig og sagde, her Qureshi, de skal komme nu med det samme. Og så skal han... Og kom her. Ja. Så jeg kom til ham, og jeg var lidt bange, så hvad fanden har jeg gjort det her? Så han, det var et kongelig brevpapir og kongelig kulpen, guldpul, og jeg skrev til min mor. Og det der brev blev sendt til dronningen. Mm. Og dronningen har sendt til min mor, og min mor har haft den smuk i rammer. Mm. Så det var den Danmark dengang. Ja, ja. Jeg kan godt fortælle dig, det er ikke en dronning eller præsident eller kong, som vil gøre det. Mm. Det var kun Danmark, som ville gøre det. Ja, selvfølgelig. Vi elsker Danmark. Absolut. Vi bor i Danmark. Den program handler om ikke Danmark. Det er vores land. Vi snakker om vores land. Selvfølgelig, vi bor her. Absolut. Wow. Derfor på min radioprogram, jeg altid siger, når jeg slutter mit program, jeg altid siger, længe lever Pakistan, længe lever Danmark. Mm. Det jeg altid siger, fordi jeg har stadigvæk... Og Basit Qureshi har 2 flere af os her. ja, det fordi... Så er også Danmark, flere, og så er der med Pakistan. Pakistan og Danmark, fordi det begge 2 er vores land. Ja, og han er meget pikant. Person, og jeg kender Basit Qureshi fra mange år siden, men jeg har ikke mødt med Basit Qureshi så mange gange. Det jeg kan huske cirka et par måneder siden, jeg mødte med Basit Qureshi på Radio Ramadan, fordi jeg skulle lave et program om Radio Ramadan. Men jeg følger hele tiden Basit Qureshi, og jeg kender ham utrolig med godt. Han er rigtig dygtig på hans arbejde, en forfader. Og han er også selvfølgelig kender politik, men han ikke interesserer så meget politik. Bare det politik. Fordi det ved jeg godt, fordi han har fortalt om politik. Og selvfølgelig han har også masser af aktiviteter, og han er også været formand for Senat. INAR. European Network Against Racism. INAR, han var også formand, men han er stadigvæk medlem af INAR.
og han arbejder selvfølgelig også der, men han arbejder også forskellige steder. Og han er også ingeniør, og han har jo ingeniøruddannelse fra London, fra England. Og han arbejder også i Tyskland, USA, og han har også uddannelse fra Tyskland og USA. Og han er også forfader fra Mangborg. Han har i hvert fald vist to, hvor det handler om forskellige kulturer, og selvfølgelig Pakistan, og så er der også andre mennesker. Men han er rigtig dygtig, men og han selvfølgelig først og fremmest han tænker på menneskerettigheder og menneskelighed, han tænker hele tiden. Han ikke tænker. Tak, Basis Qureshi. Han har givet tid. Han er utrolig travl. Selvfølgelig, han giver mig tid. Takker, Basis Qureshi. Og jeg vil også sige tak til dig. At du opsøgte mig, og du vil meget gerne interviewe mig for de ting, som du synes er vigtige for danske samfund. Så derfor, ja, så siger jeg på min vegne, at tak for den fantastiske arbejde, du laver. Det er også vigtigt, at man giver oplysninger til danske samfund.